Vi har om økonomi og behovsopfyldelse i Danmark og danskernes forskellige veje til behovsopfyldelse. I Danmark findes der 3 arenaer inden for økonomi og behovsopfyldelse. Markedet, hvor der bliver handlet frem og tilbage med penge. Civilsamfundet, hvor sociale bånd og netværk er med til at skabe velfærd i Danmark. Og sidst men ikke mindst staten, der styrer det hele og har magten til at lave nye love og reformer, der kan forbedre økonomien og det danske velfærdssamfund. Alle de 3 arenaer er sammen med til at skabe behovsopfyldelse og velfærd i Danmark. Med velfærdstrekanten, som vi kan se på skærmen her, kan man se, hvordan de 3 arenaer er sammen med til at skabe et velfærdssamfund. Markedet byder ind med penge, staten med de politiske beslutninger, og til sidst civilsamfundet med det sociale netværk. Og alle de her arenaer, som jeg har sagt, er med til at skabe velfærd og behovsopfyldelse i Danmark.